Hej, jeg har lidt kompliceret over dig. Ja. Er du klar? Umid og Jay Dizzle er nemlig tilbage. Den simple årsag, vi skal fejre McDonald's fødselsdag. Yeah, for vi synes det er nice og ikke noget fis, at I sælger en Big Mac i dag til halv pris. Yeah, så jeg håber ikke det virker pænt dumt, at vi fejrer McDonald's 30 års jubilæum. For jeg elsker Big Mac. Skal jeg lave det vilde tag, uden at du kan komme noget comeback? Yeah, du vil ønske du havde mit swag. For jeg kan æde 10 Big Macs uden at miste min sixpack. Yeah, når mig og mine homies vi flytter, så siger vi, vil du med for Big Mac'en og på McDonald's og få en cheeseburger? Hey, hvad så, mand? Tak. Making that money. Tak. Bare så lidt. Ellers ser hun godt ud. Skat. Vi skal bare lige se, om du ser godt ud. Vi skal bare lige se, om du ser godt ud. Jeg kunne ikke se det. Lige meget. Det er fint nok.